sangerinde og sangskriver Inge-Lise Larsen står bag et af de helt nye numre at finde på popdivan Kylie Minogues CD, der udkommer i dag. Normalt finder man Inge-Lise Larsen på scenen som her i torsdags, hvor hun synger kor med Anne Linnet og hendes band. Men fra i dag kan der udover korpige skrives internationale sangskriver på visitkortet. Jamen, altså, det er jo fantastisk, det er jo fedt. Altså, jeg er stolt af det, og jeg synes, det er sjovt og lidt uvirkeligt. For anden skæring, nummeret Like a Drug på popdivaen Kylie Minogues nyeste album X, er skrevet af Inge-Lise Larsen. Som handler om, at man kan blive afhængig af den menneske. Lidt afhængig har Inge-Lise Larsen der også været et samarbejde med 2 danske hitproducere, der i 2 omgange forsøgte at sende nummeret til Kylie Minogues pladeselskab. Men først, da de sendte nummeret til Britney Spears, skete der noget. Og der kommer der så svar tilbage med det samme, at det er et superhit, men at det lyder alt for Kylie-agtigt, og at vi skulle prøve at sende det til Kylies ender. Hvilket vi så gør igen med den respons, kan man ligesom sige. Og så får han så endelig hørt nummeret, og skriver så tilbage, at Genius, skriver han med 14 udopstegn, det vil vi have. At få et nummer med på en Kylie Minogue CD har stort set de samme odds som at vinde i Lotto, da der er flere tusind numre i betragtning, før de endelig vælges ud. Og samarbejdet med Kylie Minogue har der også åbnet mange nye døre for Inge-Lise Larsen. Jeg har set enormt mange møder, og fået enormt mange navne, og har mødt enormt mange mennesker, som jeg skal til at arbejde sammen med.